I dag skal vi se på den her latinske sætning. Den hedder Marcus osculum ancillae dat. Som altid starter vi med at finde et verbaled. Jeg har sat tegn i forhånd for at gøre det lidt lettere. Vi kan se her, at do det er et verbum, som betyder jeg giver. Og når der så står t bagpå, altså dat, så ved vi, at det er t, det er tredje person ental. Så det er en han, hun eller den, der giver. Vi har fundet vores verbaled. Nu skal vi så finde et subjekt til det verbaled. Vi kigger på de øvrige ord her. Vi ser Marcus, det ender på us. Vi ser her Marcus, maskulinum, anden bøjning går det efter. Vi kigger lige i vores bøjning her. Anden bøjning, maskulinum, us. Det vil sige, at det her står i nominativ. Det vil sige, at det her kan være vores subjekt i sætningen. Marcus er subjektet i sætningen. Kunne det være andre ting? Ja, det kunne det egentlig godt. Hvis vi kigger på osculum her, ser vi, går efter det er neutrum, der går efter anden bøjning. Går tilbage til skemaet og kigger. Neutrum, anden bøjning, um i nominativ og um i akkusativ. Så det her det er altså enten subjekt eller direkte objekt. Hvis vi går tilbage til sætningen, så osculum, vi kan se, det betyder kys. Så kys giver, det giver ikke rigtig nogen mening. Så det vil sige, at Marcus må jo være subjektet, og osculum må stå i akkusativ og være direkte objekt. Det vil sige, at vi har nu Marcus giver et kys, og så har vi her ancillae, det betyder slavinde, og det her det er hensyns, og hensynsledet det kalder vi på latin indirekte objekt. Og det er det, fordi hvis vi kigger på den her ancilla F1 femininum, første bøjning, og det er enten, kan vi se, når det ender på AE, ej, så er det enten genitiv eller dativ. Og hvis vi går tilbage til sætningen og kigger, så kan det ikke rigtig passe med, at det skulle være genitiv. Så skulle det være Marcus giver slavindens kys, eller slavindens Marcus giver et kys. Det vil sige, det må være indirekte objekt. Det vil sige, det her det står i dativ. Og så kan vi oversætte sætningen med Marcus giver et kys til slavinden. På latin i indirekte objekt dativ må man godt sætte et til ind foran her.